Her dybt inde i ødemarken skal vi studere ritualer blandt verdens mest udbredte pattedyr. Dette er friske spor efter voksne hanner. Men se, lige ret forud ser vi en gruppe frygtindgydende hanner, tilsyneladende i gang med en fredelig aktivitet, der umiddelbart ikke gavner artens overlevelse. Mystisk. Læg mærke til, hvordan to fremmede hanner uden videre trænger ind på deres territorium. Hvis vi er heldige, bliver vi vidner til et af naturens sjældne fænomener. Ifølge naturens orden vil dette uundgåeligt føre til en voldsom konfrontation. Men det ser ud som om, at de indtrængende hanner udfordrer til en fredelig duel. Dette redskab ændrer umiddelbart hannernes grundlæggende adfærd. Noget tyder altså på, at denne avancerede dans er i stand til at forene rivaliserende hanner. Men hvad sker der nu? Lydene fra aktiviteten har tiltrukket 2 hunder i brunst, der er klar til at vælge en han til formering. Det er tydeligt at se, at dansen nu bliver mere intens. Hunderne udvælger tilsyneladende deres smage ud fra bestemte kvaliteter i dansen. Kom nu! Nej! Første berøring, mand! Hvad sker der? Den tæller ikke, den der. Den tæller ikke, den der. Læg mærke til, hvordan dansen udvikler sig aggressivt. Hannerne opdager tilsyneladende ikke, at hunderne har forladt området. Nu varer det ikke længe før kampen om at viderebringe sin arv ender. Kom nu med en ny bold for helvede! Der er sgu da ikke en ude på banen! Hvor er det fucking vigtigt, det her! Kom nu med den! Nej, det er det er fordi vi er nødt til at stoppe det her. Det er ikke... I larmer. Ja, det skal vi nok. Ja. Undskyld.